valgt at følge Marianne fra København i det her fantastiske program Afgang 0. Det her er så, da hun var inde i maven. Her fødes hun. Her ser vi hende i dagpleje. Nu kommer hun i børnehave. Skal vi snæve? Jamen, vi er jo piger. Beep. Nu er hun kommet i skole. Jeg skal have at vide, hvad I går og laver i fritiden. Damer. Hvad sagde du, Marianne? Damer. Har du så også lavet min mor? Hold kæft. Nu springer vi lidt i tiden for Marianne. Hun er nemlig fyldt 13 år. Nu er jeg gået ud af et piger, og Susanne, hun er bare møglækker. Nu skal vi så et smut over til den anden person, vi har her på programmet. Det er Karsten. Så, oh my god. Det her er Karsten, 7 år. Karsten. What? Kameraet på. Slut det der kamera. Oh my god. Karsten fra min klasse. Han sagde, jeg var bøsseikker. Og så sagde jeg bare, spasser. Oh my god. Jeg fatter det ikke, han kalder mig en bøsse. Synes du lige noget bøsse var? Synes du det? Nej. Christian, er du fyldt 20 år? I'm serious. It's really hurt. Ja, det er så med, at Karsten han kom med i et reality-program, der hedder For lækker til lop. Og hvad hedder hun nu? Marianne. Ja, hun blev terrorist og er varetægtsfængslet lige nu.